Hej, og velkommen tilbage til det, som der står ovenover. Jeg kan ikke udtale navnet. og nu skal jeg så begge her, for det er en action-gyser-survive-spil noget. Og nu skal jeg så lige finde ud af... Undskyld, finde ud af, hvor... Øde her på øde, pik. Okay, hvad står der? Er det også sådan noget, hvor de har testet forskellige ting på folk ad? Det ser ud til. Okay, checkpoint, det kan jeg lige. Nu må det okay, der er bare en dør. Man kan da være uhyggelig ved en dør. Alt i det her spil. Nå, dejligt. Okay. Nej, en dør. Oh shit, hvad er det? Nå, okay, på den måde. Okay, det der, det er ikke positivt, det er ikke positivt. Slap nu af. Okay. Sådan kan man også smadre en dør. Du kan ikke trykke på nogen knapper. Fedt. Han smadrer alt lige rundt til skaben. Det er... Jeg vil fyre ham. Okay. Okay, han er herinde. Oh shit. Og løb, løb! Goddammit, nej! Løb! For helvede, løb! For fanden, nej, han så mig! Løb, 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 løb! Checkpoint! Kan jeg ikke gå igennem en dør? Okay. Okay, det kunne han så godt. Løb, please. Løb, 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 løb. Ah, okay. Okay, okay, okay. Ingen panik, ingen panik, ingen panik, ingen panik, ingen panik. Åh, løb, løb, løb. Holy fuck, man. Han er ikke glad for, at jeg skal afsted. For satan da. Når du trænger til at ryge,
Ja, det er da godt, man skal ryge, så kan alle lugte din røg. Nå, så kommer klagen, eller hvem der har været med til at producere, og hvem der har ledet det, og sådan noget. Jeg havde vi navnet, godt nok. Skønt. Okay, nu har du det fint med benene, eller hvad? The fuck? Nu kan du godt gå. Selvfølgelig kan du gå. Oh shit, det sker. What the fuck? Nu kan du godt løbe, ja. Nu fejler du ikke en skid, vel? Okay, filmtid! Dejligt. Holy fuck. What the fuck? Ham kan jeg altså ikke lide ham der. Hey, where's Joseph? Man, I'm sorry, but he never came out. I'd waited, but... Please, settle down, Leslie. Settle down, Leslie. Settle down, Leslie. Settle down, Leslie. Shit! There's no going back. Holy fuck, hvad er det, der sker? Hvor folk hen? Okay. Shit. What the fuck? Hele verden fuck op. Hvor er det i tænden, at den gør det der? Den skal indlægge sig hver... Alle de ting. A little further and we'll be fine. Ugh!
Ja, ja, har forstået. Forhold, forhold, alt muligt. Fedt. Det er godt, hun kan sige, at vi falder, falder, falder. Nå, Captain Car og kapitel 1. Safe. Godt. Så skal jeg tilbage. Ja. Next. Jeg tænker, jeg ikke ved, hvordan man får den der... jeg ved godt, hvad det er for en knap, tror jeg nok. Oh shit, hvad nu? Hej. Kan I fortælle mig, hvad er der? Kadoki. Ja. Fast spændt. Hvad med at slippe mig fri? Ja, okay, hvis jeg ser på de farver, det er så nok ikke en god idé at blive sluppet fri. Hvad fanden skulle det forestille være? Okay. Hvad er det? Nå, okay, det var... Hello? Anybody there? Kakelakke. Dejligt. Nå, dogs. Are we awake? Is everyone else all right? The city. Whatever are you talking about? You are the only soul here. Right now. Okay. A hospital. This place is necessary for you. You're always welcome here. I've been hospitalized? I'm afraid I cannot answer that. Please, sign in here. Without signing in, there's no way to ensure your future memories. Hvorfor skal jeg gemme igen? This way, please. Smells like medicine. Åh, det er dejligt. Så kan jeg sidde ned. Skal jeg bare... You are all right. Please, relax. Please, have a seat. Okie dokie. What the hell? You mustn't fight it. This is for your own good. No. Stop. Ow! There now. You see? All better. Okay. Lady. Am I going crazy? Huh? Now what makes you say that? I'll be waiting. Okay. Nej, nej, jeg er slet ikke blevet vanvittig. What's going on? Where am I?
Metti. Kidman, where are you? Ah, ma. Connolly. Er de overhovedet kommet ud? Ja, okay, det er de. Okay. Åh, jeg kan løbe. Bakken en stor gild, det der. Ligner en gild. Okay, så løber vi da bare den her vej. Den var vi skal, eller? Hvad fanden er det, vi skal ind? Nok, der er lys derovre. Hvad er vi skal derovre? Dejligt. Det ligner vores kammerat. Han havde været en polititrøje på. Checkpoint. Det plejer ikke at være positivt. Ej, hvem er der, han spiser ad? Jeg ikke tjekker, man på en eller anden måde. Hvem var det, som du døde der? Det er nok ikke nogen. Ah, der var sådan en. Dejligt. Det ved jeg ikke, om det er. Okay, hvor skal jeg så hen? Om bag her, eller? Åh, oh, der er en stig der. Dejligt. Og ja, hvor er det mørkt! Kan jeg virkelig ikke få ændret det der? Grafik... Nå, okay, det er her, man gør det. Nu burde man kunne se lidt bedre. Hej! Whoa. Were you warning me about this? You were Leslie, right? I'm a police officer. Maybe I should help you. Should help you? Shit. How am I gonna get you to a hospital? Hospital. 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 Hospital! What the fuck? Okay, hvad gør jeg så ved den der? Ah, okay. Dejligt. Nu skal jeg bare passe på de der snore. Okay. Hvor skal jeg hen? Hvad skal den her vej måske? Okay. Okay, så jeg kan brænde det. Okay, så kan jeg brænde ham ved at trykke på C.
Hvad hjælper det? Okay. Flot, jeg dumme grave. Der er en dør her. Dejligt. Nej, det henter igen. Okay, det må ikke være mere bange, altså. 700. Okay, hvad gør den der? Oh shit! Er det nogen sådan, der prøver at hjælpe mig, eller er det bare nogen sådan, der... Eller er det bare nogen sådan, der fucker med mig? Nå, tilbage til hospitalet. What the... Back here again. Okay, det er dejligt. I must be losing it. Ja. Tror jeg også. Jeg skal lige finde et sted, hvor jeg kan gemme, fordi nu begynder videoen at blive lidt for lang. I don't know if that was a bad dream. Det kan jeg gå her. Dejligt. Nå, men tak fordi I så med. Det er jo spændende, mystisk og alt muligt. Så jeg håber på, at I kunne lide det. Like videoen og subscribe. Og så ses an.